Frihed til forskellighed er, når den enkelte elev får plads og bliver accepteret i fællesskabet som den, man er. Frihed til forskellighed er, når flertallet respekterer mindretallets særinteresser og giver dem frihed til at leve det liv, de gerne vil, også selvom det liv er anderledes end flertallets. Friskolerne viser, hvad frihed til forskellighed er i praksis, både i den måde, vi laver skole på, og når vi insisterer på, at friskoler netop er holdningsskoler, og at konsekvensen af det er mangfoldighed. Men respekten for særinteresser og evnen til at stå i uenighed med hinanden og give plads for det anderledes, det er under forandring i en tid, hvor ytringsfrihed blandt andet kommer til udtryk som hån og spot af mindretal. Friskolerne skal holde fast i at være en folkelig græsrodsbevægelse, der modigt tør stå fast på frihed til forskellighed, og som tror på det solidariske fællesskab. Derfor skal I blande jer. Der er brug for en tydelig friskolestemme. Sidste år bad vi jer om input til vores strategiproces, som styrelsen havde taget hul på. De forskellige indsatser, som strategien formulerer, de vil blive synlige i den her beretning, ligesom FN's verdensmål og vores generelle optagethed af det sociale ansvar vil være en rød tråd. Hvis I vil læse om strategi 2022, som vi kalder det, så kan man gøre det på friskolerne.dk. Et væsentligt strategisk indsatsområde er friskolernes pædagogiske frihed. Siden indførelsen af folkeskolereformen i 2014, så har der været rigtig meget debat om, hvordan vi indretter skolen. En debat, der på godt og på ondt har gjort skolen til en politisk kampplads, og hvor forholdet mellem folkeskoler og friskoler og private grundskoler kun er blevet trukket skarpere op. Der er politikere, som forklarer folkeskolernes udfordring med friskolernes succes. De mener, at friskoler og private grundskoler er forgyldte og sår tvivl om, hvem der betaler gildet. I friskolerne der kæmper vi for, at både folkeskoler, friskoler og private grundskoler skal respekteres og styrkes. Tilsammen udgør vi samfundets værdimæssige forpost. Men jeg er godt klar over, at den aktuelle valgstemning gør også sit til at markere fronterne. Og tidens stærke fokus på læring, mål og styring af folkeskolen har det sidste år påvirket samtalen mellem forældre, ledere og lærere om, hvad der forventes af skolen. Og selvom friskoler er rigtig gode til at holde fast i egen praksis og god til at udvikle sig, så er der fare for, at det smitter af på friskolen. Måske smitter det af i bestræbelserne på, at man kan modstå presset fra bekymrede forældre, presset fra tilsynet, presset fra politikere og meningsdannere. Og derfor bliver det endnu vigtigere at holde fast i den pædagogiske frihed til at lave den skole, som hver enkelt friskoles formål peger på. Lektor Kjeld Skovmand udgav kort efter nytår bogen Folkeskolen efter læringsmålstyringen. Her kommer han, nogen vil sige, lidt harsk, men det er et meget grundigt og veldokumenteret kritik, han kommer med af den læringsmålstyrede undervisning. I hvert fald, som den er blevet udfoldet i folkeskolen og på læreruddannelsen. Han kritiserer lærificeringen, som fuldstændig frakobler formål, indhold og relationer fra uddannelse og gør alt til læring. I bogens kapitel 5, som hedder Hvad gør vi med mål, der skriver han direkte om friskolernes særlige forhold, nemlig det, at undervisningen skal stå mål med. Hans pointe er, at friskolerne står på mål for sit eget formål. At vi tager overbevisningen eller værdierne på os og omsætter det til pædagogik, som bliver udfoldet i den daglige undervisning, i dannelsen og i samværet med børn og unge. Det er også anledningen til, at vi kunne invitere til konferencen at stå på mål med og på mål for god undervisning den 27. februar 2019. Og det var fantastisk at samle 240 friskolefolk om en vigtig og en vedkommende pædagogisk debat. Konferencen er bare det første tiltag fra foreningens side, som handler om at igangsætte initiativer, der styrker den pædagogiske debat på og imellem friskolerne. Det er her, vi finder rigtig meget legitimitet. Friskolerne skal kunne begrunde praksis
og berettigelse i et samfundsmæssigt perspektiv. Det kræver aktiv stillingtagen, og det kræver også, at vi sammen finder ind i et sprog, hvor vi kan tale med hinanden om den pædagogiske praksis på friskolerne. Herude i gangen er der en lille stand, hvor I kan finde helt konkrete inspirationer til, hvordan I hjemme på jeres friskole kan tage den vigtige pædagogiske samtale. Der er en lille folder med tre bud på, hvordan I kan frisætte den pædagogiske samtale om skolens målsætning og praksis. Det er faktisk lige til at gå i gang med. I slutningen af maj måned her inviterer vi i samarbejde med PhD Brian Dein Mortensen og Aarhus Universitet til 4 dialogmøder rundt om i landet. Her stiller vi spørgsmålet: gør de frie skoler en forskel for samfundet? Friskolernes opgave er gennem fri undervisning at sikre, at staten ikke uhindret kan lave sine egne borgere. Det er vi forpligtet på. Men gør vi det? Bruger vi vores frihed rigtigt? Og hvad kan vi gøre bedre, og hvad kan vi gøre mere? Vi er i gang med at sende invitationer ud til alle, og vi håber, I kommer. Fordi det er afgørende vigtigt, at I hjælper med, at forældre og ansatte på friskolerne kommer til de her møder. Så vi på den måde kan være med til at kvalificere friskolernes pædagogiske praksis og friheden til at lave skole på overbevisninger. Der sidder flere af jer her i salen, som er tilknyttet en af de 46 vuggestuer eller en af de 105 børnehaver, som er koblet til friskolerne rundt omkring i landet. I er i gang med at rulle de pædagogiske læreplaner ud, og det skal sikre kvalitet i det pædagogiske arbejde, og det er væsentligt, at legen og barndommens egen værdi og det helhedsorienterede blik på læring og udvikling er helt centralt placeret i læreplanerne. Og dertil kommer de forskellige læreplanstemaer, som jo alle er beskrevet i brede pædagogiske mål. Så også her har vi muligheden for at formulere et pædagogisk syn, der flugter med det formål og de værdier, som skolen og daginstitutionen hviler på. Og den mulighed skal I bruge. Kvalitet i dagtilbud og skole. At værne om den frie og lige adgang til uddannelse. At højne kvaliteten og sikre, at undervisning ikke alene er arbejde med faglige færdigheder og læring, men også handler om at udvikle social ansvarlighed og skabe inkluderende fællesskaber. De tre ting, det er alt sammen noget, der rummes i verdensmål 4 om kvalitetsuddannelse. Det er vi optaget af i styrelsen. I friskolerne, der skal vi danne eleverne efter demokratiske værdier. Men der er mange slags demokratiopfattelser. Derfor er en af vores strategiske indsatsområder at genopfinde begrebet åndsfrihed. Det handler blandt andet om trosfrihed, tale- og trykkefrihed, om mindretallets ret og beskyttelse, og altså om noget af det, som kendetegner friskolerne som frie, demokratiske skoler. Verdensmål nummer 16 er relevant i den sammenhæng. Det handler om fred, retfærdighed og stærke institutioner. Det handler altså om god ledelse og god organisationskultur og struktur, sådan som det kan komme til udtryk i regeringsførelse, i offentlige myndigheder, i virksomheder, men også i græsrodsbevægelser, som friskolerne jo er et eksempel på. Det folder sig ud, når friskoler bliver til lokale mødesteder for alle generationer og alle synspunkter. Det er en del af den mangfoldighed, som friskoler er kendetegnet ved, og som vi er forpligtet på. I oktober 2018 afviklede vi sammen med højskolerne, efterskolerne og den frie lærerskole en international konference med titlen The Power of Belonging. Altså, hvad betyder det for mennesker at høre til i et fællesskab? På konferencen var der 200 skolefolk fra 20 forskellige lande. Og her har Danmark, og måske ikke mindst de frie skoler, noget at byde ind med. Fordi vores forståelse af åndsfrihed og fællesskab står rigtig stærkt. Ved landsmødet sidste år lancerede vi ideen om skolekulturmøder. De handler om fællesskab, som går på tværs af det, der umiddelbart også er forskelligt. Hernede i den anden ende af salen står der et landkort. Og det står der, fordi I kan bruge landsmødet her som anledning til at lave en aftale om et kulturmøde med en helt anden skole end din egen. Og så kan I præsentere elever, lærere og pædagoger for forskelligheden. Venskaber vaccinerer mod fordomme, siger Özlem Cekic,
gentagne gange ved de fire skolekulturmøder, som er afviklet. Vi skal høre hende i morgen. Og det har været helt vidt rørende at høre og være vidne til, hvordan dette budskab både er simpelt og sandt, når det omsættes til konkret virkelighed. De 8 friskoler, der har deltaget, har alle aftalt genbesøg, og i nogle tilfælde har eleverne lavet private aftaler om at ses. Det bestyrker os i, at det bedste værn mod intolerance og fordomme er, når vi lukker dørene op og lader det mellemmenneskelige møde ske. Vi skal om nogen tro på at dyrke forskellighederne, men samtidig turde udfordre de fordomme, der opstår, når skolerne udadtil virker meget forskellige. Vores fælles forening har mejslet mangfoldighed i sit DNA. Lad os bruge det som løftestang til at vise, at det mellemmenneskelige møde trumfer intolerancen. Men når det her møde slutter, så skulle jeres bekendtskab helst ikke slutte, men gerne udvikle sig til et venskab. Det er i sig selv en succes, at vi bringer mennesker sammen, eller bringer unge sammen, som man måske udefra vil tænke, at de ikke har noget til fælles. Jeg tænker, at jeg kan bruge det til, at vi kan referere tilbage til det, til nogle konkrete mennesker, vi har mødt, når vi snakker om andre kulturer. Der er jo rigtig mange gange, hvor vi kommer til at snakke om dem og os. Jeg elsker, at vi får mulighed for at have oplevelser. Jeg skulle lige til at sige blande mennesker. Og det er jo fuldstændig ligegyldigt, om man er efterskoleelev eller friskoleelev, eller om man er muslimsk elev eller jødisk elev, eller hvad man er. Men bare det der med, at man har nogle andre møder ud af det, som er ens hverdag. Jeg synes faktisk, det er meget spændende at høre, hvad de laver. Og de tager også til, de laver også nogle ting, som vi ikke normalt laver. Det negative, jeg læser i medierne, det passer ikke særlig godt med det, jeg har oplevet i dag. Fordi de har alle sammen været rigtig søde og snakket til mig, og det har været en rigtig god oplevelse. Vi bor et sted, hvor befolkningen ikke er så mangfoldig, som den er i Danmark generelt. Så hvis vi skal møde nogle mennesker og nogle skoleelever med en anden baggrund, jamen, så skal vi tage på besøg, eller vi skal invitere ind. Og det har vi jo set i dag, at det er slet ikke så svært. Det er selvfølgelig et godt signal at sende, at vi igen på tværs både religion og kultur mødes og snakker med hinanden. Det her er en måde, man aktivt gør noget selv, påtager sig et personligt ansvar for den demokratiske samtale. Så det giver mig det der kig, hvor jeg tænker, det nytter noget. Det gør for hulen en forskel. Ej! Oh my gosh, guys! Vi har mere end nogensinde før et meget stærkt samarbejde med efterskolerne og højskolerne. Mest kendt er frirummet, et debatformat, der giver plads til tvivl og til den gode demokratiske samtale. Det projekt, det kører der ud af, men nu er der altså også et nyt tiltag med frirumsskoler. Og frirumsskoler vil flytte den demokratiske samtale helt ind i klasselokalerne og helt tæt på børn og unge. Det sker i erkendelse af, at nok ved børn og unge meget om demokrati, men de ved ikke nødvendigvis, hvordan de handler demokratisk. Det flugter ikke med den tradition, som de frie skoler står for, nemlig at turde tale højt om sine ønsker og holdninger, men også selv medvirke til, at det sker i praksis. Den kobling er afgørende, og derfor vil projektet eksperimentere og finde nye former for demokratisk engagement hos eleverne. I kan jo læse mere om frirummet i magasinet Friskolen, og I kan i landsmødemappen jo finde det her lille fine kort. Hvad gør din friskole for at styrke elevernes tillid til demokratiet? I skal udfylde det, og I skal lægge det i postkassen herude i frirummets lille stand, og så skal I høre mere om, hvordan din friskole kan være med og blive en frirumsskole. Rigtig mange friskoler lukker børn og unges øjne op for den store verden i temauger og rejser og kulturudveksling og gennem verdensmål til undervisning, fokus på bæredygtighed og meget, meget, meget mere. Derfor er global udsyn også et strategisk indsatsområde for friskolerne. Det skal helst ske med perspektiv frem for et dogme. Og den aktuelle bæredygtighedsdagsorden er i høj grad præget af børn og unge. Svenske Greta Thunberg er blevet et forbillede med sine skolestrækker, ligesom den grønne studenterbevægelse sætter et stærkt fokus på bæredygtig udvikling. Nogen taler om, at den sag kan danne grundlag for et nyt og et egentligt ungdomsoprør.
Det flugter fuldstændig med friskolernes græsrodstradition. Og i tale sætter samtidig håbet som en præmis for fremtidens politiske dagsorden. Det gennemgående tema på årets folkemøde på Bornholm er verdensmålene. Og sammen med efterskolerne og højskolerne og Dansk Ungdoms Fællesråd, så vil friskolerne tilrettelægge forskellige events på ungdomshøjen. Det er vores fælles platform. Og her giver vi unge en tydelig stemme ved Danmarks største demokratifestival. Det er også globalt udsyn i fin kombination med ægte åndsfrihed, når 100-året for genforeningen med Sønderjylland i 2020 bliver markeret på initiativ af Grænseforeningen. Den 14. maj 2020 markeres genforeningen ved en af de 650 genforeningssten, der står rundt om i hele verden. Grænseforeningen er her med en stand, og I kan høre mere om, hvordan jeres friskole kan være med i markeringen. Og genforening, det handler jo om, at vi kan rumme hinanden på tværs af grænser og på tværs af forskelligheder. I et grænseland, der bliver det helt legitime forhold nemlig synligt, at det handler om at høre til. Ikke blot til et sted, men at høre til i en kultur, i et sprog, i et skolesyn, og samtidig følelsen af at være medborger. Det er et aktuelt tema, også i dag, og kan derfor give anledning til gode refleksioner ude omkring i klasselokalerne. Styrelsen håber derfor, at rigtig mange friskoler vil være med til at markere genforeningen. Det ligger ideologisk lige til højrebenet. Forældrenes valg af skole er et værdipolitisk valg. Og den bevidsthed har vi brug for at styrke og gøre meget mere synlig over for de ca. 60.000 forældre, der har børn på en af de 340 friskoler. Her er friskolernes legitimitet. Og det skal vi hjælpe hinanden med at gøre endnu stærkere. I skal hjælpe med at italesætte det lokalt, så vi kan bruge det nationalt. Derfor er medlemskabet af Dansk Friskoleforening et indsatsområde i strategi 2022. I dag er vi samlet 670 mennesker til landsmøde. Det er igen rekord. Og selvom alle 340 medlemsskoler er i kontakt med foreningen i årets løb gennem rådgivning, kurser, møder og besøg, jamen så vil jeg faktisk gerne have, at vi var endnu flere samlet her i dag. Cirka 100 friskoler er repræsenteret her i dag. Men hvis bare én person fra hver af de 340 medlemsskoler var med ved landsmødet, jamen så kunne vi få indtrykkene, temaerne, samtalerne fra det store friskolefællesskab til at sprede sig ud til de mindre lokale friskolefællesskaber. Og lektien kunne passende være, at I alle sammen sørger for, at naboskolen også deltager til næste år. Så når overskriften på den skriftlige beretning er, bland jer, I har masser at byde på, jamen så er det helt bevidst, fordi styrelsen tror på, at vi har brug for at tale med en højere og mere selvsikker stemmeføring i den politiske debat. Det er derfor også et indsatsområde i strategi 2022. I årets løb har en gruppe friskolefolk eksempelvis arbejdet her med at løfte princippet om prøvefrihed op på et højere politisk niveau. Det giver stor politisk legitimitet og slagkraft, når fagfolk og bestyrelsesmedlemmer fremfører klare synspunkter og indgår i de politiske samtaler og processer omkring friskolens rammer og indhold. Som politisk valgt formand har jeg selvfølgelig brug for at være tæt på jer og jeres perspektiver på dagligt friskoleliv. Og derfor har jeg været rundt på mange skoler i det forløbende år. Og det giver mig indsigt og viden til det politiske arbejde, og det giver friskolerne en folkelig stemme, som kan gøres gældende, når der skal træffes politiske beslutninger om rammerne for at oprette og drive friskole. Og vi kan samtidig påvirke de holdninger og værdier, det danske samfund hviler på og kendes ved. Det skal vi bare vide og bruge klogt. Det er vigtigt hele tiden at deltage i den politiske debat. Men på kanten af en valgkamp, så bliver det selvfølgelig mere aktuelt. I slutningen af februar offentliggjorde vi en valgpakke, der indeholder en lang række af fakta om friskolernes økonomi, statstilskud, socialt ansvar, skolens rolle, elevandele med videre. Valgpakken skal klæde politikere, kandidater og forældre og ansatte på til den debat, der venter i valgkampen. Fordi valgkampen må gerne ske på et oplyst og et faktuelt grundlag. Den er godt modtaget, og jeg tror, den bliver brugt nærmest dagligt.
Kristeligt Dagblad skriver om det i dag. I morgen skriver Jyllandsposten om det. Find den på hjemmesiden, eller tag et eksemplar med hjem herude fra vores stand. Da Kaffeklub Sydøstjylland inviterede til dialogmøde med Jacob Mark, som jo er folketingsmedlem for SF, så kom valgpakken også i brug. Her var koblingsprocenten og tilskud et af de store emner. Og han siger den aften, at de skoler, der varetager et socialt ansvar, skal belønnes. Han taler altså om en social omfordeling af tilskud. Og den aften var endnu et fint eksempel på politisk græsrodsarbejde, fordi både Jacob Mark og forsamlingen af forældre, ledere og lærere gik hinanden på klingen, og derfor også fik stort udbytte af det møde. Og så lad det være sagt højt. Vi er bekymrede ved udsigten til en socialdemokratisk ledet regering. Det siger jeg ikke, fordi Dansk Friskoleforening pludselig er blevet partipolitisk. Men jeg siger det, fordi socialdemokratiske politikere igennem de sidste mange måneder har fremført et stærkt og meget højlydt ønske om at nedsætte koblingsprocenten, og dermed altså statstilskuddet, til 71% mod de nuværende 75% plus den ene sociale kobling. Begrundelsen er, at vi i 2014 og 2015 netop var på 71%. Og vi lever jo endnu. Og derfor mener Socialdemokratiet, at det kan snildt gå igen. Men den operation vil medføre en årlig statslig besparelse på ca. 350 millioner kroner, som skal bruges i folkeskolerne, siger Socialdemokratiet. Og selvom det er sympatisk og rigtigt at styrke folkeskolen, så virker det alligevel mest som en symbolsk handling at overføre, hvad der svarer til ca. 600 kroner per folkeskoleelev fra friskolerne og de private grundskoler. Løsningen på folkeskolens udfordring er ikke at smadre friskolernes økonomi. Friskolernes økonomi er jo i forvejen bundet op på økonomien i folkeskolen, som vi altså kun får ca. 3/4 af. Så hvorfor skal vi spare mere end folkeskolerne? Og faktisk så vi jo, at friskolernes økonomi i 2014 og 2015 resulterede i en markant stigning af skoler med underskud. I en valgkamp bliver tingene skåret skarpt til i retorik. Og derfor er det også godt, at en lang række af andre partier ihærdigt modsiger Socialdemokratiet. Det gælder Enhedslisten, Alternativ, Radikale Venstre, SF, ligesom de nuværende regeringspartier og Dansk Folkeparti ikke ønsker et lavere tilskud. Det lytter vi til. Men vi tager det ikke for givet, for når valget er overstået, så skal der jo laves praktisk politik, og det samarbejdende folkestyre er kompromiskunst. Derfor forbereder styrelsen også nøje på, hvilke svar vi vil give, hvis vi bliver spurgt om for eksempel en ændring af tilskudssystemet. Vi synes faktisk, det giver god mening at lade tilskuddet følge barnet. Og vi ved også, at det netop er Dansk Friskoleforenings medlemsskoler, der løfter flest sociale opgaver, når vi ser eksempelvis på specialundervisning. Men vi vil kæmpe imod en generel nedsættelse af koblingsprocenten. Jeg vil derfor også gerne rose de indlæg, der har været i medierne, hvor bestyrelser er stået helt åben frem med deres bekymring for, hvad en nedsættelse af koblingsprocenten vil få af konsekvenser for deres skoler. I kan måske tænke, at det ikke nytter noget, men jeg tror, I kan være helt sikker på, at det påvirker de lokale folketingskandidater, når det netop er bestyrelsesmedlemmer, der sidder med det daglige ansvar, der råber op. Og det er en opgave for os alle sammen at medvirke til, at friskolernes sag bliver fremført ved de valgmøder, der venter. Første gang på mandag aften på Skovlund Friskole og onsdag Gerndrup Friskole. Det er rigtig godt, lad os få mange af den slags møder. Og i anledning af valget har vi valgt at indrykke annoncer i Ud og Se, Jyllandsposten og Politikken, hvor vi ret præcis var igen på påstanden om, at friskolerne skulle være forgyldte. I kan se annoncen nede i hjørnet på væggen dernede. Man kan godt sige, at friskolerne tager en forholde, når der gentagne gange rettes politisk opmærksomhed på frie grundskoler, der ikke tager et socialt ansvar. Det bliver vi nødt til at tale om, åbent om internt i sektoren. Også selvom der kan være forskellige definitioner af, hvad socialt ansvar er. I det her skoleår er der 2.727 elever på friskoler og private grundskoler, der er visiteret til at modtage specialundervisning. Det er 307 elever flere end sidste år. Og det vil sikkert også stige i de kommende år. 60% af specialundervisningseleverne er på friskolerne. I tager en væsentlig del af den her opgave på jer.
Samfundets ansvar kræver økonomi, og derfor prioriterer styrelsen, at der er et højt tilskud til varetagelse af specialundervisning. Fordi det er en konkret vej at gå for at sikre den bedste undervisning for alle børn. Der er afsnøret 251 millioner kroner til specialundervisning i 2019. Men med en stigning i antal elever med behov for specialundervisning, så bliver tilskuddet tilsvarende mindre, da puljen ikke øges. Det kan vise sig at være uholdbart i fremtiden. Men lige nu er det den bedste måde, fordi pengene følger barnet. Og det er et godt princip. Så når politikerne ofte siger, at friskolerne skal tage et socialt ansvar og skal belønnes for det, og dernæst taler om at indføre et socialt taxameter på baggrund af socioøkonomiske parametre, som det sker i rigtig mange kommuner, jamen så lytter vi selvfølgelig og naturligvis til det. Skoleforeningerne har ikke samme syn på socialt taxameter, og dermed har vi måske også svært ved at finde frem til en enighed om, hvordan skoler, der tager et socialt ansvar, også får tilskud, der bakker indsatsen op. Mit gæt er, at et eventuelt regeringsskifte ret hurtigt vil medføre konkret politisk handling med henblik på både at reducere friskolernes generelle tilskud og omfordele tilskuddet efter det, der ofte omtales som et socialt taxameter. Også den situation forbereder styrelsen sig på. Hvis man hastigt tråler igennem de sidste ugers mediehistorier, og I kan finde rigtig mange af dem dernede på bagvæggen hernede, jamen så er der åbenbart friskoleforældre, så vælger friskoleforældre i højere grad end folkeskoleforældre at undlade at vaccinere deres børn. Men det er ikke skolens opgave at give sundhedsanbefalinger til forældrene. Det må alene være en opgave for sundhedsmyndighederne. En anden aktuel historie er, at Institut for Menneskerettigheder har udgivet en rapport om underretninger på friskoler med muslimske værdier. Hvis tallene i rapporten havde været fra 2018 og ikke 2016, så vil det vise, at der faktisk er sket en fordobling i antal underretninger, i hvert tilfælde i København, som siden 2018 har fået en skolesocialrådgiver tilknyttet. Det virker altså. Men det friholder ikke nogen fra at underrette, når et barn er i mistrivsel. Ledere, lærere, pædagoger kan meget, meget passende repetere pligten om underretning og tale med hinanden om og forældrene om, hvordan underretningen bruges efter sin intention. Det er helt indlysende, at der skal underrettes, uanset hvad. Danmark har tilsluttet sig FN's børnekonvention, og dermed skal børn høres i forbindelse med f.eks. udskrivning fra en skole. En nylig rapport viser, at antallet af udskrivninger er status quo, og selvom børn inddrages betragteligt mere nu end ved en tidligere undersøgelse, jamen så kan det blive bedre endnu. Arbejderbevægelsens Erhvervsråd, eller AE-rådet, som det også hedder, konkluderer i en rapport, at andelen af danske børn, der går på privatskole, ligger markant over gennemsnittet, i OECD, hvis vi sammenligner med andre OECD-lande. Og andelen stiger, samtidig med at tilskuddet til privatskoler øges. Dagbladet Information gengav for nylig historien i et ret stort opsat artikel, men de nævnte ikke noget om, at i modsætning til andre OECD-lande, så er traditionen for frie skoler i Danmark jo altså 167 år gammel. Artiklen nævner heller ikke noget om, at lukningen af 300 folkeskoler de sidste 10 år også har haft betydning for, at andelen af elever i friskoler og private grundskoler er steget. Både AE-rådet og Information bidrager dermed til at puste til fordommene om friskoler og privatskoler, og de giver kun næring til dem og os positionen. Men vi må nok komme folkeskolen til undsætning, og det gør vi bedst ved at opfordre politikerne til at give mere frihed til den lokale folkeskole. Vi ved jo af erfaring, at frihed styrker motivationen og engagementet til glæde for alle omkring skolen. Og to, vi må opfordre politikerne til at tildele folkeskolen flere ressourcer og sikre, at ressourcerne prioriteres til undervisning af eleverne, frem for at ende i bureaukratiske strukturer og styringsledere enheder i forvaltningerne. Det kræver politisk mod at give folkeskolen mere frihed og flere ressourcer. Men det skal vi alle sammen tale med politikerne om i den forestående valgkamp. Et andet varmt emne er integrationspolitik. Og Dan Jørgensen fra Socialdemokratiet gentager gerne, at muslimske friskoler, hvor mere end 50% af eleverne har anden etnisk baggrund, skal lukkes. Men det viser bare desværre, at det er muligt at politisere et mindretal i en sådan grad,
at det kræver stort mod og stor styrke som mindretal at indrette sig anderledes end flertallet. Derfor må vi blande os i debatten og stå op for, at frihed til forskellighed gælder for os alle, uanset religiøs, politisk, kulturel, etnisk eller anden overbevisning. I samarbejde med andre, så kan vi bidrage aktivt til de positive forandringer, som vi ønsker, og som er formuleret i strategi 2022. Derfor er verdensmål nummer 17 om partnerskab og forhandling et vigtigt redskab til opnåelsen af strategiens forskellige indsatser. Senest har vi meldt friskolerne ind i Landdistrikternes Fællesråd, fordi her finder vi en del fælles snitflader om det at styrke det lokale fællesskab og sikre lokalmiljøet. For nylig har vi også indgået partnerskab med verdens bedste nyheder, fordi vi gerne vil sende et signal om, at FN's verdensmål er et stærkt budskab for håbet om en bedre og en mere bæredygtig verden. Der vil komme flere partnerskaber i fremtiden, både fordi vi opsøger det, men også fordi andre opsøger friskolerne. Det ser vi blandt andet ved dette års folkemøde, hvor flere og flere parter har spurgt, om vi vil være med i deres debatarrangementer. Sådan styrker vi vores rolle i civilsamfundet. Sådan blander vi os. Der er mange at takke for samarbejde og samvær. Det gælder skoleforeninger, organisationer, uddannelsesinstitutioner, minister, ministerium og styrelser, politikere, journalister, samarbejdspartnere og så selvfølgelig medarbejderne i Friskolernes Hus og også styrelsen. Lige efter jul, der fik foreningen et nyt kaldenavn, nemlig Friskolerne. Fordi det er lettere at huske for alle dem, vi samarbejder med, og fordi det i forvejen ofte er sådan, man omtaler os. Og samtidig så skaber det en rød tråd til højskolerne og efterskolerne, som vi både historisk og i dag har et meget stærkt bånd til. Når friskolerne følges af frihed til forskellighed, så indkredser det meget præcis det, vi kæmper for, nemlig retten til at leve med udgangspunkt i egne forestillinger om rigtigt og forkert i livet og respekten for forskelligheden. Og for satan da. Fint, mand. Den er flot. Den er rigtig fin. Tak for tilliden til at udføre hvervet som formand for friskolerne. Det har brændemærket mig på venstre skulder, men det er det hele værd. Tak, og hermed overgiver beretningen til generalforsamlingen.